her vejrtrækningsøvelse, den minder om et punkteret dæk. Og formålet er at få din udånding til at vare så lang tid som muligt. Så først laver du en ventil med din mund, lidt som en slags trutmund. Nu vil jeg demonstrere, hvor lang en udånding kan være, eller hvor langt du kan lave den. Så du starter med at trække vejret igennem næsen og